skal du have et barn derude, jeg skal skifte. Det er bare da godt, mand. Prøv lige så flammer, der lige slækker op. Du har lige været skiftet, og jeg tror lige det. Det var ellers Sankt Hans, til det kinesen engang. Er det farligt? Det er lige så klart. Nå, fedt. Men vi har tre forskellige farver sammen her. Så er der ikke meget tilbage. Det er i dag, den sidste, det er ikke, det sidste, jeg har ikke. Nej, det er den. De er slet ikke brændt, de to bagerste, Michael. Hvad? Det er der et af dem, der slet ikke er brændt. Ja, det bagerste. Ja, og så et til venstre her for os. Ja.